I det her afsnit, der vil vi gerne lige vise, at der er andre dele af Uni end kasernen. Ja. Her er Uniparken. Der er en masse dejlige grønne områder, og det er også hernede, der bliver holdt kapsejlads og Danmarks største fredagsbar, som I virkelig skal opleve. Så det er et dejligt område, og vi er også gået herned i dag for sådan bare lige at samle tankerne lidt. Fordi at den julekode noget der, den så sgu fast i min hoved. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Nej, jeg ved sgu heller ikke. Altså jeg ved ikke. Det er mærkeligt, men jeg kunne virkelig godt tænke mig at finde ud af, hvad pokker vi skal gøre. Den julekode noget, det gør. Og hvad er Erling Kuldbar egentlig? Altså, Og hvor er den portal? hvor er den portal henne? Og hvem er Nissefar? Ja, hvad er egentlig Nissefar? Men jeg tænker, at vi måske skal... Altså, det er jo en node, så måske vi skal prøve at spille den på noget. Og, Det er da en god idé. ja, prøv at se, om vi kan finde ud af at finde den der portal. Ja, helt sikkert. Ja. Det må vi prøve. Ja, lad os gøre det. Lad os gå tilbage på musik så. Det gør vi. Skal vi prøve at spille den her? Ja, vi bliver så lige prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad det er med den julekode noget. Der sker ikke noget. Måske skal jeg spille til. Prøv. Spil på klaves eller sådan noget. Hvad med den her? Prøv. Og 1, og 2, og 1, 2. Det virker heller ikke. Det er vel, vi skal prøve nogle andre instrumenter. Det kan godt være. Det er mærkeligt. Jul på musikvidenskab. Det var Nissens. Glædelig jul På musikvidenskab.